Hej, jeg hedder Thomas Madsen og er koordinator for Virum Gymnasiums 150 elever, der dyrker elitesport. Halvdelen af de elever har Team Danmarks sportslige godkendelse, fordi de tilhører den nationale elite i deres sport. Den anden halvdel dyrker også deres sport på eliteniveau, men er ikke lige kommet igennem Team Danmarks nåleøje. Vi ved, at I elitesportselever bruger rigtig meget tid på jeres sport, og I gerne vil gøre det så godt I kan, både i jeres sport og med jeres skole. Det vil vi rigtig gerne hjælpe jer med at få til at hænge sammen. Hvis du vil høre mere om, hvordan I gør det på Virum Gymnasium, så kan du komme med til et orienteringsmøde med mig kl. 20.30 på Teams. Du tilmelder dig ved at sende mig en mail. Du kan også læse vores informationsfolder, som ligger på vores hjemmeside, og hvor der også ligger en række små film, hvor Team Danmark-elever fortæller om, hvordan det er at få deres sport og deres skolegang til at hænge sammen. Dem skulle du tage og se. Du finder folderen, links til videoerne og min mailadresse osv. på forsiden af vores hjemmeside. Jeg håber, vi ses.